Peter, han løb op og ned ad trapperne. Nogle gange så råbte han op fra første. Mick, hvad hedder den der, hvor lyden kommer ud af på en trompet? Hedder Sjælstykket. Sjælstykket? Det er et godt ord. Jeg tror det. Mick, hvad hedder den der ventil i midten? Den hedder ventilen i midten. Jeg husker tydeligt, hvad der skete, da jeg først tog den frem. Hun smarte sig i Sjælstykket fuldstændig mundlang. Jeg gav et lille bip på ventilen i midten. Pinden fik et fedt på den. Det var om midten. Pinden og trompeten. Det var pinden og trompeten. Og ved Montel, der skulle køres sådan en lastbil op. Hun skulle være i fred, og pressen må ikke komme ind. Og så var hun kæreste med kronprinsen på det tidspunkt. Kongen! Vi er så frustreret. Vi kan se et fjol, som jeg ser. Sur og irriteret. Men baby, jeg har en idé. For du kan få mig til hvad som helst, når du tager højde.